Skal du have den dragt der, eller hvad? Ja. Eller... Ej, det skal jeg ikke. Det... Jeg venter. Så skal du sgu jages. Du er ikke. Det er pis. Det var så lortesigt. Ved Dorby. Så det bliver sgu ikke til noget. Minus, minus, minus. Planen er nu. Planen er nu, at vi kører til Møllemålen. Og ser om tingene er lidt bedre der. Vi håber. Det var lort. Det var lortesigt. Så nu prøver vi Vindmøllemålen. Og der er forhåbentlig noget bedre. Så får vi se lidt om det. Round 2. Den her gang med Møllemålen. Sigten ser noget bedre ud. Lige får lov at se. Ingen fisk i tide. Forhåbentlig, så kommer der snart nogen. Ikke godt. Ikke godt. Vi skal finde noget fisk. Thank you.
på den ene der. Det bliver koldt. Ja, det er det. Skal vi begynde at svømme over, ikke? Jeg tror også. Så er vi på noget tøj på. Det bliver lidt koldt. Eller hvad siger du? Skal jeg holde det her, eller? To friske fisk. Det her var frisk på hav. Det var skide lækkert herude. Tak for dig, bro, man. Det var en god tur. Ja, tak. Nu skal vi være om kakao. Masser af fisk. To fisk. Fucking besen. Stop recording. GoPro, stop recording.